Hvem er egentlig dernede? Det er bare Jonas og Tobias og dem. Er Tobias der også? Ja, kan du godt lide ham? Det ved jeg ikke. Hvad med dig, Jonas? Jonas og Tobias er jo bedste venner, så det kunne være, at vi kunne lave en dobbeltdate. Tror du? Ja, selvfølgelig. Du skal bare lære Jonas bedre at kende. Han hader mig jo. Men jeg skal nok... Han ved bare ikke bedre. Du lader også helt så, som om du ikke ved bedre. Men det gør jeg jo kun fordi... Ja, fordi han er god til at kysse. Ja. Hvad laver du deroppe, Tobias? Prøv at se, om du kan hoppe i søen deroppe fra. Ja, jeg tror på, at du kan. Hop nu. Hop selv i. Kom nu, Tobias. Det ville være så fedt, hvis du gjorde det. Du tør måske ikke. Det er da også farligt. Kom nu, Tobias. Imponerer du nogle piger? Se, der kommer Anna og Marina. Ja, nu ikke. Godt at se dig. Du har taget hende med igen. Det har jeg heller ikke, hun fulgt efter mig. Hvad, vil du have en sodavand? Ja, tak. Var det godt? Ja. Det var det godt, mand. Skal du ikke have vasket det af? Nej, han er sikkert kold. Det er da bedre, end at have det der i hovedet. Tobias og Marina er kærester, sidder i et træ og kysser. Nej, helt ærligt, stop. Hvorfor? Ikke for noget. Tobias og Marina er kærester, sidder i et træ og kysser. Jonas, hold din kæft. Kraftedeme bedste dag for dig. Slip mig! Hvad så, skvat? Vil du redde hende, hvis jeg kastede hende i vandet? Hvad med dig, Anna? Vil du redde din hemmelige veninde? Slip mig! Stop nu, Jonas. Hvad med dig, Tobias? Vil du redde din lille prinsesse? Jeg vil også være ven som med en emu som dig. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Hjælp mig! Hvad fanden har du gjort? Hvad laver du her? Jeg hader dig. Gå din vej. Skrid nu med dig. Du skal ikke være her. Anna, hør nu. Nej, Jonas. Nej, Du skal ikke være her. Stop så, Anna. Nej, Tobias. Han skal ikke være her. Hvad er det så, vil sige undskyld?
Han skal fandme ikke sige undskyld til mig. Det er til hende.